Det var dejligt helligdagsvejr på Gladsaxe Stadion, men det var alt andet end en ferie for AB. Holdet kæmper altså for overlevelse i BT-ligaen. Og de fik da også en god start, AB'erne. Her er det Rasmus Tillander, men lige på overlæggeren fra den unge forsvarsspiller. Godt hovedstød fra Tillander, men altså marginalerne ikke helt med hjemmeholdet. Det er de heller ikke i den her situation. Lejesvend fra FC Nordsjælland, Christian Gytkjær. God afslutning, men lige ved siden af Christian Feste og Vejle-målet. Og altså ikke nogen scoringer i de første 45 minutter. Det kom der igen til gengæld efter pausen. Sani Tahir bliver spillet fri. Lidt heldig kæmper han bolden forbi AB'erne Nikolaj Bjerregaard. Og så står det altså 1-0 til Vejle. Godt mål fra Tahir. En scoring, der betyder rigtig meget for den unge nigerianer, og ud at fejre det med Nikolaj Wahl. Gode billeder af det unge talent. Og så er der altså bare spillet 1 minut. Jakob Tass Sørensen, minuttet efter 1-0, så bliver det altså 2-0. God afslutning fra Jakob Tass med venstreskøjten helt ud i det fjerneste hjørne. Og 2-0 til Vejle. De ville gerne AB'erne, men de var bare ikke skarpere. Her er det meget symptomatisk Christian Gytkjær lige ved siden af, men det bliver altså med 2-0 til Vejle. Nikolaj Wahl, 2 mål på 2 minutter, og så var sejren i hus. Hvad var det lige, der skete for jer der efter pausen? Nej, nu har vi ikke tradition for ikke at lave mål. Nu bare her på det sidste, der vil lukke alt for mange ind til at kunne vinde en fodboldkamp. Jeg synes, at spillerne i dag skal have ros for at spille meget disciplineret i første halvleg. Altså, vi var ikke interesseret i at skulle lave noget som helst i første halvleg. Vi ville gerne have den her kamp til at løbe rigtig længe, inden der egentlig for alvor skete noget. Og der var lidt en kamp, hvor AB ligesom måtte vise, hvad det var, der skulle til her. Jeg synes, at spillerne også i anden halvleg viser en stor iver og hvad det har, skal man sige, sådan lidt respekt for den måde, vi gerne vil spille på i dag. Det var ikke sådan lige det, vi altid rigtig gerne ville, men så får vi et par løse chancer, det laver vi målene på, og det var selvfølgelig lidt ud af det blå på en eller anden måde. Jo. Ja, og Sani Tahir, han var en af målscorerne, og det mål, det så ud til at betyde rigtig meget for ham. Hvad synes du om hans præstation i dag? Jeg synes, Arne gjorde det godt. Det var hans første kamp i, jeg tror, 2 måneder faktisk, fordi han har været ude rigtig længe skadesmæssigt. Men det var selvfølgelig også en af de her folk, som jeg gerne vil have, en af de nye startopstillinger, der kommer ind med lidt frisk energi. Det gjorde han også i dag. Jeg synes, han gjorde mange ting rigtig godt. Det var selvfølgelig også tydeligt at se, at han er langt fra den kampform, som vi rigtig gerne vil have ham i. Men jeg synes, han leverede en fin præstation. Han faldt godt ind i spillet. Det samme gjorde Sedin som højre bak, som der også var en af de nye gudvinde midterforsvarer, spillede fantastisk. Og de rokeringer, der også var, de levede op til det, jeg gerne vil have i dag.